Alex, velkommen tilbage til vores Nature's Beauty-serie her. Det er her, vi er kommet til afsnit 12, og jeg tror i dag vil jeg i Nether. Vi har kun lige været hurtigt derinde, men jeg vil lige derind, og så se om jeg ikke kan finde en blæsebrunner eller to. Og så se om vi ikke kan finde nogle af de der Wither Skeletons, så vi kan få nogle af deres skulls, og måske slås mod en boss. Var det ikke noget med, at jeg kunne se herinde? Jo, se, jeg kan se Nether Portal. Hvad er det her for nogle? Er det nogle gange, jeg har gravet, eller hvad? Hvad er det for noget? Jeg ved ikke, hvad det her er. Har jeg gravet gange herinde? Det kan jeg ikke huske, jeg har gjort. Men jeg synes, da vi var herinde første gang, der så jeg et Nether Fortress et eller andet sted. Så tænkte jeg, at vi kunne se, om vi ikke kunne komme over til i dag. Var det herovre? Au. Åh, dumme pigge. Hej med dig. Var det ikke? Kunne vi ikke se dig derovre? Au. Hvad er det? Okay, ja. Åh, der er ikke spike. Okay, tak. Det var lige, hvad jeg havde brug for. Tak. Og du smed. Hvad kan jeg bruge ash til? Jeg kan ikke bruge sådan noget. De her kan jeg bruge til at lave et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det her det er for noget. Og vi kan lave armor ud af det også. Som jeg heller ikke ved, hvad er. Hvad er det der? Wither dust. Jeg ved ikke, om det her armor det er godt, men nu har vi jo god diamant armor, så det beholder vi bare. Lad os lige spise en af dem her. Og så se, om vi ikke kan komme over til den derovre. Vi burde kunne finde hjem igen. Det kan også være, at der er nogle gode kister herovre. Hvad er du? Flowering magma, den brænder sikkert. Det skal vi lige se. Der er ikke nogen wither skeleton, så hold op med det. Hvordan kommer vi derovre? Og den er også dernede. Okay, så vi kan grave ned igennem herover måske. Hvad er du? What the? Hallo? Hvad er du? Jeg ved ikke, hvad du var, men nu er du død. Og der var vist en creeper mere. Hvad er det der? Spore? Og du er også en monster. Sikke mange underlige monster, der er herinde. Jeg ved ikke, om man skal slå dem her ihjel, eller hvad? Dem der, de springer i hvert fald i luften, så dem skal vi slå ihjel. Og se, vi kan komme ned lige der. Hvor er portalen? Jeg tror lige, vi finder ud af, hvorhen portalen er, og så ser vi, ikke kan få en nem vej derned. Og måske lave nogle, de kommer igennem dem her. Og så se, om vi kan lave en eller anden måde at komme ned på. Hvad sker der? De vokser da helt vildt. Vokser de bare op lige her, for næsen af mig? Ja, bogstaveligt talt lige under min næse. Okay, løb væk. Jeg ved ikke. Det er farligt. Okay, jeg ser, om jeg kan finde en måde at komme ned. Fordi hvis vi nu kunne grave lige ned fra portalen, så skulle vi ikke rende hele vejen rundt om det her, hver gang vi vil ned til det der Nether Fortress. Så det vil jeg lige gøre. Skal lige finde min portal. Jeg tror, den er deroppe. Jeg ved ikke, hvordan er. Jeg finder ud af noget. Jeg er tilbage om 2 sekunder. Okay, nu har jeg fået lavet lidt en trappe her, direkte fra min portal og ned. Og jeg tror, det her, den viser her, det er simpelthen, at det der Nether Fortress, der er dernede. Det er det, den viser på kortet, fordi jeg har kigget på det nu. Det der, det er garanteret en spawner. Og der er også en der, der og der. 4 spawner dernede. Det er cool, dem skal vi have med hjem. Men lad os se, jeg gravede ned her, så langt jeg kunne, indtil jeg kom herhen til. Og så tænker jeg, at her vil jeg lave en stige ned. Så hvis vi nu gør sådan her, og så siger, at det skal være på den her blok her. Så vi bare hopper ned. Det burde vi godt kunne klare. Sådan, og så går herover. Og så bare stabler op. Er der nogen... Så der er ikke nogen blazes eller nogen ghasts i nærheden, eller hvad der nu ellers er i den her forfærdelige modpack. Jeg ved ikke, hvad der ellers er. Der var de der små, der ville sætte ild til mig. De der embers, eller hvad de hed. Og der er så fjollet, at man ikke kan sætte en stige, når man står lige overfor. Hvis du er for tæt på den blok, du forsøger at sætte en stige på, så... Hvad var det? Et eller andet, så lige... skal lige passe på her. Ja, okay. Der er en blaze, der har fået øje på mig derovre. Okay, det bliver ikke. Kan jeg sætte sådan her. Bare så vi kan komme ud igen.
Godt. Så har vi i hvert fald en hurtig måde op og ned til det der sted dernede. Så skal vi bare ned og kigge og se. Lad os se, hvis nu tager den der ud, og så vi tager nogle af dem her i hånden. Så hvis nu tager fire ud, og så vi putter fjeldreven hernede i stedet for. Så kan vi lige smide noget af det her derinde, vi ikke skal bruge lige nu. Ja, sådan der. Så skal vi have nogle blokke. Jeg har min hammer her. Og så tænker jeg, at vi kan lyse lidt op, også så I kan se noget. Og så vi kan koncentrere ting om at spawne der, hvor vi gerne vil have til at spawne. Hold op med det. Okay. Og derovre er der en. Der er også en, en wither. Skellig gut. De har godt nok over det hele. Kommer du? Tak. Jeg har et skold allerede, som jeg ikke kan huske, hvor jeg har fået fra. Okay. Au. Nu har jeg looting på det her, så lad os håbe, vi får nogle ting. Jeg ikke ham, jeg skulle skrive. Der er to. Au. Jeg skulle skrive holde øje med mit liv. Jeg har en diamantarmor på, så jeg burde kunne holde til lidt i hvert fald. Der er en mere. Bare vi ikke falder ud over kanten, så er resten det sådan set ligegyldigt. Jeg burde kunne håndtere noget skade. Han er død nu. Okay. Der er en mere af dig. Stå lidt i sikkerhed her. Har vi fået et... vi har ikke fået et skål endnu. Okay. Lad os se, om vi kan finde de der spawnere. Og måske nogle kister kunne være fedt. Her, kom herned. Og hvis jeg fakler på den her måde, så forhenter vi også de her witherskaller, sådan siger spawn alle mulige stadigvæk vil have dem til. Jeg fik et chok af ham der. Okay. Så er vi withered igen. Er der noget heroppe, måske tro? Ikke rigtigt. En dead end. Du skal spise. Lad os prøve at se, om vi kan se i den her. Hvor vi er. Vi er her. Au. Du skyder på mig, mens jeg kigger min bog. Det er uhøfligt. Så hvis vi løber derned, og så lige hen. Derned. Og så hen ad der. Så burde vi finde en spawner derhen. Så hen til venstre. Det skulle der være en spawner derhen. Lad os lige lyse op herhen først. Au, der bær. Fuck, søren. De driller. Oh, der er en ember. Sådan, væk med den. Hvis jeg nu satte buen over den anden hånd, og så tog mit lootingsvær i hånden, så ville jeg få flere af de her place rods. Men det gør ikke noget lige nu. Nu skal vi bare lige lyse op. Hvad er det her? Skulle den så være heroppe, eller hvad? Eller hvad er det, den viser mig? Og vi er ikke kommet langt nok endnu. Og det kan være, vi skal op og så hen. Jeg er ked af, at det er så mørkt, men I kender Nether. Og den er derovre. Okay, okay. Så vi kan komme derover. Eller finde nogle kister. Nether ward. Hvad har vi her i? Nether ward, det er godt nok. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge de her runes til. Jeg kan lave dem, jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge dem til. Vi kan godt tage de der ting med at fjerne den der. Jeg plejer at fjerne dem her, når jeg finder dem. Fordi ellers så løber jeg bare hen og kigger i dem igen. Okay. Lad os vente med det der, og så se, om vi kan få hentet den der spawner, som skulle være herhenne. Et eller andet sted. Hold op, bøller. Så vi rammer de der gutter der. De bliver gerne lidt bitre. Hvor er den der spawner henne? Det er den. Okay. Lad os lige tage den der i stedet for. Den er lidt hurtigere. Og så kan vi tage den her. Og så rydde noget af alt det her op, vi ikke skal bruge lige nu. Så må vi sortere i det, når vi kommer hjem. Sådan der. Okay. Hvad har vi ellers? Obsidian og en sadel. Okay.
Det kan også være, bare lige, jeg tror lige, jeg tuller lidt rundt hernede og kigger. Jeg vil bare lige vise, at jeg samlede den første sprunger op, men det kan jeg lige gøre selv. Hvis jeg finder noget spændende, så skal jeg nok lige komme tilbage, og så I kan se det. Nu løber jeg rundt efter den her i lang tid. Jeg kan ikke kunne finde den, så nu har jeg lavet en vej herover. Lad os prøve at se, om vi kan komme op til den nu. Okay, lad os nu tage den, og så stikker af. Løb. Så meget, som jeg nu kan løbe med den her i lommen. Okay, og så vi putter den i tasken. Blæsborner sammen med alt det her. Åh, jeg skulle lige tage angreb ham der. Okay, lad os så se. Det var den der. Jeg skal prøve at se, om vi kan komme over til den der. Og dernede. Jeg har løbet rundt hernede et godt stykke tid efterhånden. Så. Hvad er det der, der kravler ned fra loftet? Vent, lad os lige nakke ham der. Er det ligesom Enoki Mushroom Cap? Okay. Nej, okay, vi skal ikke stå og kigge på dem her. Det er nok en skidt idé. Se om jeg kan finde de næste spawner, og så samle dem op. Det tror jeg vil være en god idé. Og så se om jeg kan få nogle ved flere af de der Wither Skeleton Skulls. Det vil være godt. Hallo? Jeg kan ikke lide at være hernede. Nether er et forfærdeligt sted. Ligegyldigt hvilken modpack du spiller i, stort set. I do not like the Nether. Er der nogen, der godt kan lide Nether? Spis. Kan jeg løbe rundt for at lede efter den? Så er den lige her rundt om hjørnet. Nej. Se mig ikke. Jeg er usynlig. Jeg er her ikke. Okay. Så er jeg simpelthen lige slukket for de her pændige omvandrende fakler. Dø. Okay, godt. Prøv at se alle de røde partikler, der er i luften her. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg er tæt på det der lava. Hvis vi løber herhen, så er de her også. Er det en eller anden... Nej, det er ikke engang en effekt, jeg har på mig. Hvorfor er der de her røde partikler i luften? Jeg har ingen anelse. Der er flere deroppe. Hallo? Ved I, hvorfor der er røde partikler i luften? Er det... Det kan være, det er noget af det her... De her blokke, der gør det måske... Jeg har været dernede. Jeg forsøger at finde over til de andre to spawnere. De er... Lad os prøve at se. Vi er heroppe. Jeg har taget de der to. Så vi skal på en eller anden måde derhen, og så ned igennem her. Så lige tjek det her for kister, og så rundt her. Og så sikkert hop over til den anden derovre. Ja, det må jeg se, om jeg kan finde ud af. Så tager jeg til, at jeg skal den her vej. jeg skal lave min egen sti her. På grund af alt det her lava. Jeg kan ikke lide det her. Sådan. Det må de der røde partikler godt gå væk. De er da voldsomt irriterende, hva'? Jeg ved, det ødelægger sikkert videoen. I så fald, så beklager jeg meget. Men jeg kan ikke rigtig fikse det. Fordi jeg har ingen anelse om, hvad det er. Hvor er vi henne nu? Ja, det er. Vi skal herhen. Og så skal vi ned af her. Siger den her. Og så skal vi forbi den her. Kan vi komme det? Og så skal... hej. Sådan. Og så skal vi den her vej, eller? Det er måske en måde at gøre det på. Så er vi inde i den her klump her. Og så skal vi den her vej. Vi skal nok lidt længere hen. Og så ned. Her har jeg ikke været. Okay. Ej, hvor er de irriterende, de der røde partikler. Nå, jeg stopper med at optage her, så I kan sikkert ikke se noget som helst. Endelig holdt de der røde partikler op. Jeg har ingen anelse om, hvorfor de dukkede op, eller hvorfor de forsvandt igen. Altså, normalt er nether forfærdeligt. Det her, det er jo helt slemt. Se, hvor er vi hen? Vi er her. Vi skal derover, og så skal borneren være lige her hen for enden, så lad os få den der i hånden, så vi kan samle den sidste sporner op herinde. Det var den sidste, så har vi fire nu. Okay, sådan der.
Så hvis vi skulle have ønske om... Au! Kvæk! Hjælp! Ember! Et hitpoint har den heldigvis kun. Så skulle vi have et ønske om at lave en eller anden blaze farm. Så skulle det være muligt nu. Husk, blazes er den mob, der giver flest XP. Som ikke er en... som ikke er en boss mob. Okay. Hvor mange skulls har jeg fået? Jeg har været hernede længe, synes jeg. Jeg har ikke fået nogen skulls. Næ. Ingenting overhovedet. Der har heller ikke set ret mange af de der Wither-skellige bubbles der. Og nu har jeg lyst det hele op, så det gør det jo ikke nemmere for dem at spawne. Så har vi været over. Jeg har ikke været herovre. Jeg vil se, om jeg ikke kan løbe derovre og tjekke. Okay, nu kan jeg... Jeg kan ikke finde flere monster. Jeg kan ikke finde flere spawners. Hvilken vej? Jeg tror, jeg skal den her vej. Især alle de her. Jeg er begyndt til at lave tunneler over det hele igennem alt det her netherrack. Fordi de her fortress her, de er ikke forbundet ordentligt fra et fortress til et andet. Og I kan også se på kortet, den lille pil, der viser, hvor jeg er. Den er ikke helt præcis. Så det er svært at grave igennem de forskellige steder, og så finde ud af præcis, hvor du er henne. Simpelthen fordi, at den er ikke, den viser det ikke helt præcis nok. En gast. Hallo. Jeg har heller ikke flere fakler, så vi skal ud herfra. Nej. Og dig. Hvor er det her henne? Nej, gå væk. Hold op. Hvad? Okay, vi skal derover, tror jeg. Jeg kan virkelig ikke lide at være i nether. Det her nether her, det er endnu værre. Gå nu væk. Hvilken vej skal vi gå? Ikke den vej. Kan vi komme... Det kan være, vi kan komme ned herover. Der er også mørkt her. Jeg har ikke været her før, åbenbart. Måske den her vej. Du skal spise en ting. Hov, nej, det er ikke den, man spiser. Hvor er vi henne? Vi er heroppe. Skal vi sætte den her vej måske? Og så ned herover et eller andet sted? Jeg tror, vi skal ned her. Og så se, om jeg kan finde tilbage til min... hvor er min... Den her derovre. Okay, kan jeg komme den her vej? Jeg har været hernede i lang tid. Jeg ved godt, at jeg har klippet meget fra. Fordi så spændende er det heller ikke. Men nu kan jeg komme hjem. Gudskelov for det. Jeg er tilbage i min mine her under min base. Og jeg tænkte, det kunne være sjovt at se, om blazes de tager skade af vand. Det er lidt forskelligt fra modpack til modpack, om de tager skade af vand. Og hvordan de håndterer at komme i vand. Så hvis nu lige tager... Vi skal prøve at lave den 9x9 her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og så tager vi en mere. Og så tager vi 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og så her. Og så skal vi... Den her, den skal også gerne være 3. Yes. Fordi en spawner, den spawner i et 9x9 område. Og så en under og spawner, en nedenunder. Så hvis nu går lige lidt op også. Sådan. Og jeg tror lige, jeg graver det her ud. Og så kan vi prøve at smide noget vand herind, og så se, hvordan de håndterer det, de her stakkels blæsgutter her. Så jeg graver lige det her ud, og så prøver vi at se, hvad der sker. Kom her, fakkel. Okay, så er vi sådan set næsten færdige her. Så skal lige grave den her ud. Sådan. Og så skal vi have noget vand. Længe leve ved Deathstrider enchant. Så du kan løbe igennem vand, som om det ikke er der. Det er en fantastisk enchant. Jeg elsker den. Okay, lad os se. Så kommer de her over til det her hjørne her. Lad os prøve at lukke her så meget vi kan. Så vi skulle gerne ende her. Og så kan vi stå og smadrificere dem, hvis det er. Okay, lad os prøve at bare sætte en op for nu. Okay. Så ser vi, hvad der sker. De burde være ligeglade med lyset herinde. Altså, jo mindre lys, jo bedre selvfølgelig, men... Light level 12 eller mindre, og det her, det er 14, hvor der er... 15, hvor der er en fakkel, så 14 er en blok inden, 13, 12, 11, 10, så...
de burde kunne spawne herinde. Vi kunne ikke sætte en mere. Okay, se, der kommer de. Se, de tager skade. I kan se tallene over deres hoved. Så hvis nu har vand over det hele. Hvis jeg nu sætter en vandkilde derhen. Sådan der, så bliver de skubbet hen mod midten. Og så kan vi lukke her. Og så 1, 2, 3, 4 her. Ja, så skal de stå her. Men dropper de så noget? Det er en anden spørgsmål. Om de dropper deres blaze rods, det er det, jeg mener. Har jeg gjort det her forkert? Ja, det var her, vi skulle have lavet dem. Her går vandet ud af. Okay. Sådan. Lad os prøve at sætte nogle flere spawner op. De er i den her. Nu kommer de herud. Så nu stopper dem med at komme herud. Okay. Nu droppede ham der en blæser. Den tæller ikke, fordi jeg slog ham ihjel. Ham der, han døde også, fordi jeg mortificerede ham, tror jeg. Okay, så hvis vi stopper dem i at komme ud her, så lad os prøve at se, hvis nu går igennem herover, så kan vi prøve at sætte nogle flere af de her ind. Nej, de duer ikke. Problemet er, at jeg kan ikke mine, når jeg har dem i mit inventory. Så kan jeg ikke mine. Så hvis nu tager sådan her, og så sætter to mere op. Der. Og der. Og så tager dem der væk. Det er vigtigt at have den der på sin hotbar. Så lad os prøve at fjerne de her. Så burde de spawne lidt hurtigere. Og så er der mørkt herinde, så lad os komme ud. Up. Sådan. Og så nu burde de bare spawne derinde i rå mængder. Og så skal vi se. Der kommer mine fakler, det er fair nok. Og de der andre, vi fik, de ligger derovre. Vi bare se, om vi får noget ud af dem overhovedet. Om det her er en måde at få blaze rods på, eller om de bare dør, uden at droppe noget. De er i hvert fald derinde. Det ser ikke ud som om, de dropper noget. Hallo? Husk, at en spawner, den tjekker det område, den kan spawne i, og hvis der er 6 eller flere mobs af den type, den spawner, så vil den ikke spawn blazes. Så egentlig så skulle vi have dem længere væk, hvis den her skulle være rigtig effektiv. Men det ser ikke ud som om, at de dropper noget som helst. Nej. Burde en af dem have droppet noget på nuværende tidspunkt. Så det er som sagt lidt forskelligt fra modpack til modpack, om de tillader at blazes, de dropper noget. Altså, jeg kan selvfølgelig bare stå her og smadre dem på den her måde, men det kunne være federe, hvis det bare var sådan noget AFK noget. Nå. Okay, så blev vi så kloge. Okay, så vi kan ikke automatisere, at vi dropper blaze rods. Det eneste, vi egentlig også kunne bruge dem til, det var som brændstof, for eksempel i de her maskiner, i stedet for kul. Men det gør nu ikke så meget. Prøv at se det her kød her, hvis du finder det her, sådan noget, det her prime beef. Prøv at se, det fylder helt hunkerbar op, og så 20 saturation. Det er for vildt. Jeg tror nok, jeg havde noget af det i forvejen herinde. Ja, se, nu har jeg 56 af dem her. Dem kan vi måske bruge til en boss fight eller sådan noget. For nu så kører jeg stadigvæk på pineapple. De er også rigtig gode. Jeg tror, det jeg skal gøre mellem nu og næste gang, det er simpelthen, at jeg kan finde en ørken. Så vi har været rundt oppe i alt det her. Vi mangler ikke spawner mere. Vi har 40 inde i den der spawner dem. Så nu har vi 4 blaze spawners. Så hvis vi skal have blaze rods, så kan vi gå derned og myrde dem. Hvis vi skal have XP, så kan vi få det her. Så jeg tror, jeg skal finde en ørken, og så få fat i nogle flere Ender Pearls. Fordi jeg har vist ikke ret mange. Jeg tror kun, jeg har en stak af dem. Ja, vi har lidt over en stak. Men nu har vi blaze rods, så vi kan lave Eye of Ender, og så kan vi finde Stronghold. Og så kan vi finde
indgangen til the end, og så dragen ihjel. Og når vi får endstone, så kan vi lave mendingbøger, og så kan vi få vingerne, så vi kan begynde at flyve. Så det ville være rigtig godt. Men jeg tror, jeg bliver nødt til at udforske, fordi jeg har ikke udforsket ret meget hernede. Vi har været en masse deroppe. Men der er ikke nogen hurtig måde at udforske på, så jeg skal finde en måde at få flere enderpearls på. Men jeg vil stoppe for i dag. Vi fik kigget i Nether, som er forfærdeligt. Og så fik vi sat lidt blazespawners op. Og så næste gang må vi prøve at se, om vi kan finde det end, måske. Så mange tak, fordi du kiggede med. Jeg håber, du kunne lide episoden. Hvis du kunne, så læg et like. Og så ses vi næste gang. Pas på dig selv og din guldfisk. Hej hej.